Okay. Erhvervsakademi Sjælland. Kan du fortælle lidt om, hvad det er? Jamen, det er en uddannelsesinstitution, som er beliggende, hvad hedder det, mange steder på Sjælland, blandt andet i Roskilde, hvor vi har den største campus liggende. Så vi hedder Erhvervsakademi Sjælland, Campus Roskilde. Og vi er beliggende ude på, ja, blandt andet på Slagteriskolen ude på Maglegårdsvej, og så lige ved siden af på Handelsskolen. Ja. Så vi har egentlig, ja, vi har merkantile uddannelser, vi har IT uddannelser, og så har vi laboranteruddannelse, fødevare, ernæring og procesteknologer. Hvad siger, uddannede laboranter? Ja. Og procesteknologi, fødevareteknologi og ernæringsteknologi, er det dit speciale? Ja, laboranterne, det er mit speciale. Det er dit speciale, ja. Det er mit speciale. Ja. Jeg kan også se, at du har forskellige ting stående her at vise frem. Ja. Blandt andet nogle roterende appelsiner. Hvad laver de? Ja, det er jo det, vi sådan lidt populært kalder den selvskrællende appelsin, hvilket den selvfølgelig ikke er. Nej. Men vi har forsøgt at gengive den måde, som man skræller appelsiner på i industrien. Ja. Har man for eksempel 2 ton appelsiner, så er det jo ikke det, man går i gang med at skrælle ved håndkraft. Så der kan man skyde en genvej, og så kan man tilsætte noget enzym til den her opløsning her. Og så vil det her enzym, som i det her tilfælde er pektinase, gå ind og gnave i de her sukkerstoffer, som sidder i skrællen. Og så kan man altså simpelthen få gnavet skrællen i stykker. Den gnaver jo simpelthen skrællen i stykker. Den spiser den ikke, eller opløser den? Nej, den opløser så ikke frugtkødet, fordi frugtkødet er det, man skal bruge. Det er der, man skal presse saften ud af. Ja. Så vi får fjernet skrællen på en nem måde, kan man sige. Ja, vel, ja. Okay. Jeg troede, når man lavede marmelade eller sådan noget, så kvasede man det hele sammen i en stor, men det kan man så ikke, kan jeg forstå. Det kan man jo godt, men hvis man forestiller sig udbyttet af en appelsin, hvor man har skal og det hele på, så kan man ikke få presset så meget saft ud, som hvis man har fjernet skrællen. Så derfor det... Der er en fornuftig grund til det. Der er en fornuftig grund til at gøre det. Ja, selvfølgelig. Så har du flere glas stående her nu. Ja, jeg har nogle forskellige skimmelsvampe stående. Ja. Og jeg har nogen på sådan en pladevækst her, og så har jeg nogen i opløsning. Ja. Og der har jeg blandt andet sådan en fusarium. Ja, og det er? Ja, en fusarium, det er en skimmelsvamp. Og bestemte typer af de her fusarium her, dem bruger man også i fødevareproduktion. Blandt andet til at lave sådan noget kødlignende produkt. Så man kan erstatte for eksempel noget oksekød i en burger med et mykoprotein. Og mykoprotein, det er sådan nogle svampeproteiner. Ja. Så man producerer simpelthen kød fra svampe, eller noget, der minder om de her, kan man sige, de her celler, som svampene er lavet af. De minder i størrelse og form om kødfiber, så derfor, når man gnaver i dem, så virker det sådan lidt. Jeg siger, man kan lave kunstig kød simpelthen? Kunstig kød simpelthen. Uh-huh. På en hurtig måde. Ja, okay. Og så har vi nogle andre skimmelsvampe. Vi har for eksempel vores penicillum-svamp her, Notatum. Ja, det er som man jo bruger til at lave penicillin. Okay, ja. Så man tænker jo normalt på skimmelsvampe som noget, kan man sige, der er noget dårligt. De sidder i vores huse, de fordærver vores fødevarer. Men mange af dem har rent faktisk en industriel applikation. Ja, der er lidt mere ost også, ikke? Jo, absolut. Forskellige andre af penicillumarterne bruger man også til brie og til, hvad hedder det, til nogle af de her blåskimmeloste. De er med til at modne ostene. Ja. Så. En god ting. Og så har vi vores Aspergillus niger her. Ja. Jeg tror, vi er oppe omkring 99% af fremstillingen på verdensplan af citronsyre, som man jo også bruger i fødevareindustrien. Det bliver lavet af sådan en fyr her. Ja. Citronsyre, bliver det brugt til sursregulerende middel? Ja, det gør det. Kender det måske fra bolcher i hvert fald. Kommer. Fra bolcher i hvert fald. Ja, så. Ja, også det. Også det. Og så er der sådan nogle små nogen der, vi har her. Det er... Ja, men det er så, kan man sige, det er en type, der hedder alternaria. Ja. Og alternaria, det er en type af skimmelsvamp, som man håber på at kunne bruge til sådan noget biokontrol. Ja. Altså det vil sige, hvis man har nogle plantearter, som er invasive, det vil sige gror ind i områder, som man ikke er interesseret i, så håber man på at kunne bruge sådan nogle skimmelsvampe her til biologisk kontrol, simpelthen til at nedkæmpe dem med. Altså bekæmpe med, simpelthen med til naturlige at bekæmpe midler, med. Ja. Ja. Som man jo er begyndt at gøre mere ved. Ja. For at undgå. Ja, for at undgå at skulle bruge en masse kemikalier, ikke? Og kemikalier, ja. Ja. Som kan ophobes i fødekæden, ikke? Så har vi nogle 2 glas her. Jamen her har vi egentlig, det er lidt det samme som vores appelsiner derhenne. Ja. At vi har noget revet æble her, hvor der i den ene
ikke er tilsat enzym, og i den anden er tilsat enzym. Ja. Så der kan man egentlig se lidt mere, hvad det er, at sådan et enzym kan gøre. Det går ind og knæver cellevæggen i stykker, så vi får en meget nemmere adgang til cellesaften, det vil sige vores juice, i det her tilfælde æblejuicen. Ikke? Så igen, det er et spørgsmål om udbytteprocent her. Kan vi i hvert fald forøge den med 20% ved at tilsætte det her enzym? Du vil ikke lige forklare, hvad et enzym er? Jamen, et enzym, det er jo noget, vi har i store mængder inde i vores egne kroppe. Ja. Enzymer er proteiner, som sætter gang i processer, som også kunne forløbe sådan helt af sig selv, men de sætter gang i processerne, og de foregår meget hurtigere. Nogle celler deltager i... Ja, man kan sige, kemiske processer kan man fremme, eller lave den samme type af processer, ikke bare enzymatisk i stedet for kemisk. Ikke? Og som sagt, vi har det i stort omfang inde i vores egne kroppe. Hele nedbrydningen af vores føde foregår ved hjælp af enzymer. Hele opbygningen af vores celler, vores krop, foregår ved hjælp af enzymer. Så enzymer, det er simpelthen sådan nogle små aktive stoffer, der er lavet proteiner. Meget, meget vigtige ting. Meget vigtige ting, ja. Og I forsker altså i videreudvikling af det, og forbedring af fødevarer blandt andet, og holdbarhed i... Vi producerer, kan man sige, de folk, som deltager i udviklingen og i forskningen. Så vi producerer laboranter, og vi producerer de her fødevareernærings- og processteknologer, som er med i forskningen, som er med i produktudvikling og metodeudvikling og sådan noget. Så. Og I deltager også og underviser de, som skal være de fremtidige forskere? Ja, det gør vi. Sådan. Fint. Du skal have tak, fordi du er med. Ja, velkommen. Tak for det. Jens, du står her på... denne specielle dag som repræsentant for kommunen. Hvad er din opgave i den forbindelse, og hvad har kommunen med videnskabens dag at gøre? Jamen altså, der er jo en tradition for, at vi holder forskningsdøgn hernede på Stændertorvet, og det har vi gjort siden 2006. Og det er ligesom kommunen, der ligesom har været den, der har taget initiativ til at samle alle de her prægtige aktører, der nu er samlet, uddannelsesinstitutioner, vidensinstitutioner, universiteter, til at lave den her fælles arrangement. Og det vi jo selvfølgelig gerne vil have, det er jo dels, at de får mulighed for at vise, hvad det er, de arbejder med til hverdag, og prøver ligesom at få gjort forskning, og få det ned på jorden, så alle kan forstå det. Og det er også derfor, man henvender sig til den almindelige borger jo, i forhold til det her. En popularisering, som vi kan se, hvor skattekroner går til blandt andet, kan man sige? Nej, men jeg tror, det er mere at prøve at vise, hvad er det egentlig, vi laver i Danmark, når vi siger forskning? Altså, og hvordan kan det eventuelt bruges i den enkelte dagligdag? Så det er ikke bare sådan noget højdragende noget, men prøve at trække det ned og sige, hvad betydning har det for mig, at RUC de forsker, at DTU forsker, Teknologisk Institut de forsker? Så det er med den vinkel. Altså gør det spændende. Gør det spændende og gør det jordnært for den enkelte. Og hvis der kommer nogle unge mennesker til at sige, hov, det kunne jeg godt tænke mig at læse videre om, så er det jo helt perfekt. Ja, jamen det er jo også en det er jo markedsføringsplatform for dem, der er her. Det er det da. Selvfølgelig. Ja. Og det er jo, det er alle universiteter og vidensinstitutioner, de kæmper jo også om at få de unge ind, så det bruger de selvfølgelig også dagen til. Ja. Nu har vi været rundt og tale med rigtig mange, og det er jo super professionelle unge mennesker, der står her. Det må man sige. Der virkelig ved, hvad de vil med deres fremtid. Det er dejligt at se. Lige præcis. Så. Det er dem, der skal bære det hele videre jo. Så. Jamen det er det da. Så vi synes virkelig, at de tider, de penge, vi har givet ud til at, ligesom at stå bag det her, det er en god investering også for Roskilde Kommune. Ja, så. Det tror jeg bestemt også, det er. Ja. Vi sørger os altså for, at det hele kommer til at køre logistisk set osv. Ja, lige præcis. Der bliver bestilt de rigtige ting, og ja, vejret er godt. Også det, ja. I må have sådan online et eller andet sted. Ja. Så det er meget godt. Ja, lige præcis. Jamen, du skal have tak, fordi du er med til det her. Det var så lidt. Vi vil gå og stille nogle flere kloge spørgsmål, forhåbentlig, til de andre, der udstiller os. Det synes jeg, I skal gøre. Ja, tak skal du have. Det var så lidt. Tak. Peter, du står her ved en temmelig stor kikkert. Ja, det gør jeg. Og det har selvfølgelig et eller andet formål. Kan du fortælle lidt om det? Altså, her i det her øjeblik, formålet med den her kikkert, det er at vise, hvor stor forstørrelsen egentlig er, hvor man kan se sådan en kikkert. Det, jeg stiller ind på nu, det er spiret på Roskilde Domkirke. Og hvis man kigger ned i kikkerten her, så kan man faktisk se spiret op med fanen op øverst på spiret deroppe. Ja, vindfløjen. Vindfløjen, ja. Ja. En anden kikkert herover, der kigger vi på solen. Ja. En anden kikkert herover kigger vi på solen. Vi kigger på solpletter. Det er sådan, at hver ældre år, der ser mange solpletter op på solen. Solpletter, det er områder af solen, der er lidt koldere end den omgivende overflade. Cirka 1000 grader koldere end solens normale 6000 grader. Solens diameter er cirka 109 gange jordens diameter, så det er sådan en ret stor,
Og de her pletter er faktisk på størrelse med jorden, når man kigger dem op, ser dem op på solen her. Det lyder ret voldsomt. Hvad foregår der så ved de solpletter? Jamen det er solens magnetfelt, der danner de her solpletter. Og indimellem kan der komme udbrud fra solen, og udbrud af ladede partikler som elektroner og protoner osv. Når de tager retning mod jorden, kan vi se det som nordlys. Så det vil sige, at når der er mange solpletter, er der også stor risiko for, man kan se sol, se nordlys her i Danmark. Ja, jeg har samtidig set det. Hvornår er det hyppigste optræde? Ja, det er så i forbindelse med solpletteraktivitet. Men det er det nemlig. Vi kan både se det om sommeren og om vinteren. Det kan man godt, ja, men det er bedst om vinteren, hvor himlen den er mørk, for ellers kan det godt drukne i de lyse nætter, vi har her om sommeren her i Danmark. Det er rigtigt, ja. Det er jo ikke så voldsomt her i landet, som det er længere nordpå, eller? Nej, men jeg kan huske en gang tilbage i 1990, hvor jeg så nordlys nede fra Lolland. Jeg stod fra Lolland af, men det så jeg nordlys dernede. Og det kom helt derhen over hovedet på mig og stod og lyste op i gule, røde og grønne farver. Det var virkelig, virkelig smukt at observere. Ja, det ser flot ud, ja. Det var også i forbindelse med et solplet maximum også, at der er mange solpletter på solen. Ja. Man har også sydlys. Nu taler vi så meget om nordlys, men det er fordi, man har både nord- og sydlys, ja. Fordi at man kan sige, at man kan sammenligne jorden med en stangmagnet. Opfandt den geografiske nordpol, der har vi en magnet i sydpol. Og nede ved Antarktis, nede ved den geografiske sydpol, har vi sådan en magnetisk nordpol i nærheden af. Men simpelthen den magnetiske sydpol og den geografiske nordpol er ikke nøjagtigt sammenfaldende. Derfor har man det, man kalder for misvisningen på en kompas. Altså at kompasset ikke peger nøjagtigt op mod den geografiske nordpol. Fordi at magnetisfeltet har det med, det flytter sig. Cirka 50 km om året, eller så flytter det sig. Helt hvorfor det gør det, har man ikke helt styr på endnu. Men man forsker stadig i, hvordan at polerne fylder sig på jorden, hvordan det ændrer sig osv. Ja, det gør jo en stor forskel, når man skal sejle eller flyve efter et kompas. Det gør det, ja. Men det gør man så heller ikke mere. Nej, nu har man jo GPS. Det står for Geopositional System, hvor man har alle de her forskellige satellitter. Sådan et netværk omkring jorden, som man bruger til at bestemme sin geografiske position på med position med meget stor nøjagtighed. Der var jo i forbindelse med netop, at den magnetiske nordpol, den flytter sig. Ja. Der er der jo en meget interessant historie om nogle arkeologer, ja, der havde position til en bestemt ting, som de ikke rigtig vidste, hvad var eller hvor lå henne. Men ja, da de så gik 400 år tilbage og så på en tabel, hvor skulle de ligge dengang, så fandt de det, de søgte efter. Fandt de det, de søgte efter, ja. Ja. Det er ret fascinerende, at man ligesom kan grænne tilbage og se, hvor den har ligget før ind. Det er det netop. Fortæl os lige, hvorfor står du her? Fordi du har en stor interesse for astronomi. Det har jeg, ja, og den vil jeg gerne dele med. Den vil vi gerne dele med andre også jo. Jeg er formand for Astronomisk Forening for Køge Bugt, som vi holder til nede i Greve-området typisk. Vi plejer at holde foredrag på Greve Bibliotek, hvor vi får astronomer og fysikere fra Københavns Universitet ud og holde foredrag om forskellige spændende emner. Jeg vælger altså, I udbreder kendskabet til det. Til astronomi, ja. Vi prøver på at udbrede kendskabet til astronomi og forskningsresultater, ja, så alle kan forstå det, fordi at jeg synes, det er et af formålene. Altså, det er ikke så meget formål ved forskning, men synes, det er bragt ud til almenheden, kan man sige. Det er rigtigt, ja. Har I så nogle kikkerter dernede, som man kan komme og kigge i på en klar nat? Ja, det har vi. Altså, foreningen har en instrumentpulje af forskellige kikkerter og udstyr, som vi tager ud og kigger med. Blandt andet har vi en stor 40 cm spejlkikker, som vi tager ud og kigger stjerner med en gang imellem. Og med det der kan man virkelig se nogle af de store vidunder. Er det fjerne galakser, ja, og se planeterne godt og så videre? Ja, det kan vi. Det lyder rigtig spændende. Ja. Hvornår har I åbent? Bliver det bekendtgjort sådan rundt omkring? Altså, vi har en hjemmeside, der hedder www.afkb.dk. Altså, ja, www.afkb.dk, hvor man kan gå ind og se vores aktuelle arrangementsprogram. Ja, det lyder spændende. Det kunne meget, meget vel tænke sig, at vi kom forbi og kiggede på det også. Det er meget velkommen til. Det lyder rigtig spændende. Ja. Sådan. Og bagved dig, der står en endnu mere avanceret kikkert. Ja. Kan du fortælle lidt om den? Det kan jeg godt. Det her, vi har her, det er en linse, stor linsekikkert også, med solfilter på, så der kun er 100.000 del af solens lys, der kommer igennem til øjet. En kikkert virker som et brændeglas, så øjet vil simpelthen blive futtet af, hvis man kigger på det. En kikkert uden solfilter. Det må man naturligvis aldrig gøre. Nej. Bare for lige advare. Så her det hernede, det er en søgekikkert. Den hvide kikkert her er en søgekikkert, som man bruger til at finde det, man kigger på. Den har altså en bredere vinkel. Ja, så er mindre solfilter på den store kikkert, har en mindre solfilter på, så man kan se, solen her med solfilter på. Ja. Her i den linse, den okular, der er lige her. Ja. Den kikkert her, det er en speciel type kikkert. Det kaldes for en H-alpha-kikkert.
Det er et filter på, så man ser solen i rødt lys. Med solen i rødt lys, ca. 656 nanometer, kan man se udbrud på solen ude ved kanterne. Og så også det, man kan få protuberanser. Ja. Og hvis nogle af de udbrud tager retning mod jorden, er det så, vi kan se CNO-lys. Hvis vi heldig kan have det CNO-lys. Jeg ved. Det lyder interessant. Ja. Aha. Så I har faktisk gjort rigtig meget ud af det for at udbrede kendskabet til det, som I er interesseret for, og som rigtig mange mennesker også interesserer sig for. Men det er jo et rimelig tungt emne at komme ind i, hvis man går i dybden. Men det gode ved astronomi er, at man kan dyrke det på det niveau, man har lyst til, tid og lyst til. Man kan både gå ud og kigge. Man kan også nøjes med at låne bøger på biblioteket og læse der. Ja. Eller der findes mange forskellige gode magasiner også, man kan læse og så videre også. Og internettet selvfølgelig. Internettet, ja. Ja. Det er det nemlig. Ja. Jamen, du skal have tak, fordi du vil være med her. Velbekomme. Tak for det. Jeg hedder Henning Høst, og jeg er kasserer i Astronomisk Forening for Køge Bugt, og ved en hel masse om kikkerter. Det lyder godt. Og den kikkert, der står her? Det er en 1000 mm lang linsekikkert, som er trælinset. Det vil sige, det er det, der hedder en apokromat. Og den har en linsestørrelse på 130 mm. Og med det udstyr, der sidder på den, så forstørrer den 38 gange. Og den kører direkte op på solen. Og den kører direkte op på solen. Med et filter på. Med filter på, for ikke at vi får ødelagt nogens øjne. Netop. Det kan vi ikke have. Det kan vi ikke risikere, nej. Det kan vi ikke risikere. Men linsestørrelsen derude, det er vel også et spørgsmål om lysstyrke. Ja, jo større linse, jo mere lys kommer der simpelthen igen. Jo mere igen. Lys, ja. Ja, og sådan er det med alt optik. Ja. Nu er sådan en kikker, der trækker så meget, den skal stå på et solidt fundament. Det kan jeg også se, at den her gør. Har I den også monteret fast derude, hvor I ellers arbejder? I har et lille observatorium, ikke? Der, hvor kigger den er, der har jeg mit eget observatorium, ja. hvor der står et endnu større fundament til kigger den, end det der. Den er så bare taget ned i dagens anledning for at blive brugt heroppe. Ja. Men på de dage, hvor I åbner for publikum, så kan man altså komme ud og kigge. Så er man velkommen til at komme ud og kigge en stjerne eller stjernetåger, eller planeter, eller hvad man nu har lyst til. Ja. Vi kan se det hele derudefra. Også månen. Også månen, ja. Månen, den er ekstremt flot, især hvis den ikke er fuld. Ja, okay. Fordi en fuldmåne, den giver rigtig meget lys, så er den lidt svær at se. Den blænder, den blænder simpelthen. Ja, det gør den. Ja. Det gør den. Jamen, vi glæder os til en dag at komme ud og se på det. I skal være velkomne. Du skal have mange tak, fordi du lige ville være med her. Det var så lidt. Tak for det. Jeg hedder Karina Svanborg, og jeg er energiantropolog på Teknologisk Institut. Og i dag der repræsenterer vi iPower, som er et stort forskningsprojekt, der arbejder med fremtidens intelligente energisystem. Og det handler jo om, at vi i fremtiden skal til at bruge mere vedvarende energi, som vindmøller og solenergi. Og at de her energityper, de er jo fluktuerende, og de er jo ikke stabile, og derfor kan det også godt være, at vi skal til at forbruge vores energi lidt anderledes i fremtiden, end det vi er vant til i dag, hvor vi bare kan bruge løs på alle tidspunkter af døgnet. Og det er jo meget teknisk det hele, alt det her, men det berører jo faktisk også os borgere i fremtiden. Så vi vil gerne begynde at ud og fortælle lidt om, hvad det egentlig kan være, at det gør ved ens hverdag, når vi engang skal til at bruge den her vindenergi. Og det kan for eksempel være, at vi skal vaske vores tøj om natten, når der er en masse strøm, masse af vindenergi. Og så fungerer det på den måde, at det så bliver billigere for dig som borger at vaske, når der er meget strøm, for eksempel om natten. Og vi regner så med, at der er vaskemaskiner, som selv kan handle efter de her energi. Ja, som kan starte, når der er meget strøm, og det er billigt. Så bliver det jo godt for os alle sammen. Fordi så kan det være, at vi kan balancere strømmen i elnettet også. Så det, vi har gang i her på standen, det er jo, at man kan stemme på herover, hvad man måske føler, at man selv vil være villig til at gøre. Vil man vaske tøj om natten? Vil man køre i en elbil og lade den op om natten, når der er meget strøm? Det kan også være, at man vil tillade sit elselskab, at den kan, at elselskabet kan fjernstyre din varmepumpe eller din fryser og have chance for at slukke simpelthen på din varmepumpe i en halv time, hvor der er en stor belastning i elnettet. Og det er jo simpelthen det, som det mest handler om angående de private forbrugere. Det er den her kogespids fra 5 til 7, at det regner med, det kan godt blive lidt vanskeligt, når vi overgår til vedvarende energi. Så hvis vi kan flytte lidt forbrug. Det store problem med vindenergi, det er vel egentlig bare, at man ikke kan lagre den.
Ja, det er et stort problem teknisk. Altså, der er nogle tekniske udfordringer i dag, og derfor så arbejder vi jo rigtig meget med, at der er sådan nogle ting med folks adfærd, som vi kan gøre, som så kan hjælpe det her problem med, at vi ikke kan lære den her vindenergi. Så man fordeler forbruget lidt mere efter, hvornår den er der. Og det skal helst køre for de her prissignaler, sådan så at, det kan faktisk betale sig for folk at rykke lidt rundt på deres forbrug. Nu forsker I meget i vindenergi. Ja. Hvad med bølgeenergi for eksempel? Jamen det er der jo også noget af, men jeg ved, at der satses rigtig meget på vind i Danmark, fordi vi har simpelthen en ressource der, som er ret unik, altså ude ved kysterne. Altså, vi har faktisk mulighed for at få rigtig meget ind gennem vindmøller, så det er noget af det, der bliver satset rigtig meget på, og det er også derfor, der forskes mest i det. Men selvfølgelig forsker man i alle de muligheder, der overhovedet er, for at vi kan komme til at klare os selv i fremtiden uden kul og olie. Og, ja, det her. Et kontroversielt spørgsmål er atomenergi. Hvordan er det? Det tror jeg ikke, jeg forholder mig til. Der er ikke, det er meget, altså, vi er jo meget styret af den politiske strømning, og det tror jeg slet ikke, at der er planer om. Nej. På den måde. Vi arbejder ikke med det i hvert fald. Ja. Det er også noget med, her kommer affaldet. Ja, lige præcis, så der er en masse ting at tage stilling til. Ja. Så altså, i dag der handler det mest af alt for os om at være ude og møde borgerne i Roskilde og spørge, om de er parat til fremtiden. Altså, kan de se sig selv forbruge lidt anderledes i fremtiden, eller hvordan? Mener de ikke, at de skal spille en rolle og så videre? Så det er rigtig spændende. Kan vindenergien klare sig, hvis den ikke bliver understøttet af statskroner? Det er jo langt lidt ud frem. Altså, det er jo svært at sige, for det lige nu er der jo masser af støtte i det. Ja. Det er der jo. Men det er jo den måde, vi får det sat i gang på. Og det er igen noget, jeg ikke er så meget inde i, for det hele afgiftssystemet. Og det er jo så også meget styrende for, hvilken udvikling. Det er jo selvfølgelig også noget at gøre med, at forske og gøre det bedre og bedre. Ja, lige præcis. Og mere effektivt selvfølgelig, så vi får mest muligt ud af den vindenergi, der genereres. Men i det øjeblik, man skal gøre, det der med at ændre sit energiforbrug, for eksempel til nattetimerne, så skal hver husstand jo også have en eller anden form for computer, der kan føle på, hvad det skal den jo. Altså, situationen er. Ja, men der kommer til at ske rigtig meget med de her intelligente målere, som begynder at blive udbredt. Og det er jo blevet politisk besluttet, at vi skal have intelligente målere i husene. Ja. Og de kan begynde at afregne og aflæse, hvornår de kan forstå prissignaler fra elnettet. Og prissignalerne, de er jo, at det er lave priser, når der er meget strøm. Og så er der nogle mekanismer i husene, som er nogle produkter, f.eks. din vaskemaskine og din elbil eller andre elforbrugende apparater, der også kan forstå de prissignaler, der kommer ind gennem elmåler og gennem det udstyr, man har. Og så kan det automatisk gøre, så du ikke som borger behøver at forholde dig til det, hvis ikke det er noget, du har lyst til at beskæftige dig med. Men der vil være systemer også, hvor du på din computer kan få overblik over det. Helt klart. Hvor man selv kan styre det, og man selv kan sidde og styre sit forbrug, og måske også sænke sit forbrug, sit generelle forbrug, fordi man får overblik. Og jeg tror, det er noget af det første, der kommer ud til borgerne, det er de her systemer, hvor du får visualiseret dit elforbrug. Så du rent faktisk kan se, hvad er det, jeg bruger på timebasis måske. Jeg kan se, at jeg har haft gang i tørretumbleren. Det kan være, at jeg skal overveje at hænge mit tøj op. Eller jeg kan se, at jeg har et højt standby-forbrug, fordi om natten der er der stadigvæk gang i en masse forbrug, kan jeg se i mit system. Og det regner vi med, at det bliver snart udbredt til folk. Så alene det er jo allerede et skridt i den rigtige retning, at vi måske også kan arbejde med at sænke vores generelle energiforbrug. Det er fornuftigt nok. Det er et temmelig stort projekt. Det er det. For ikke at sige, det er enormt stort. Det er enormt stort. Og det her det er jo også det er jo noget, der kommer til at ske over en række år. Altså, det er jo også ude i fremtiden, men vi vil jo gerne ud og begynde også at formidle til folk, så man kan begynde at forberede sig på, at det kan være, at situationen ser anderledes ud om noget tid. Og det kan også være, at man skal investere i en varmepumpe, hvis man står og skal udskifte sit oliefyr, eller der er nogle andre beslutninger, som er meget fremtidssikre. Og det skal folk jo vide. Ja. Så derfor så er vi nødt til at komme ud og, med vores budskaber om. Det rimler jo frem med nye energiformer. Solenergi altså, via solcelleanlæg på taget. Ja, det gør det. Det er også en del af det, fordi at i Danmark skal vi være i stand til at kunne håndtere en masse decentrale enheder. Altså i stedet for de her store kraftværker, så har vi en masse decentrale og helt ned på husstandsniveau, der producerer el og der aftager el. Udbuddet og efterspørgsel er meget kompliceret i det danske system. Men vi er gode til det i Danmark, og vi håber lidt, at vi kan gå foran og lave nogle virkelig intelligente systemer, som kan finde ud af at snakke sammen. Ja. Og så kan det lade sig gøre med de naturlige ressourcer, vi har i Danmark. Ja. Nu har vi lige bagved dig på bordet, der har vi sådan nogle små tårne. Ja, det har vi. Jeg forstår, det er sådan lidt i stil med en afstemning. Det er det. Om hvad folk vil være villige til. Lige præcis. Vi kunne godt tænke os at høre, om folk er for eksempel, har man overhovedet lyst til at overlade noget kontrol over sit hus til et elselskab? Det kunne jo være en måde, man kan styre det på i fremtiden, at netop at elselskabet kan se, at der er et problem, måske klokken 6 om aftenen, hvor der sker rigtig meget, at de så kan
at slukke en hel masse varmepumper på én gang kan måske være med til at udligne noget. Det er i hvert fald nogle af de hypoteser, vi arbejder med. Men er folk overhovedet villige til at overlade styring i deres hus til andre? Det er vi lidt interesserede i, og det er der jo tydeligvis nogen, der er positive overfor. Nu er vi ikke nået så langt i afstemningen endnu, så det bliver spændende. Men ellers så handler det om det her med, om man vil vaske tøj om natten, eller man kunne lade nogle batterier og batteriforbrugende apparater op om natten. Hvis de her er intelligente og selv forstår prissignalerne, vaskemaskinen og computeren og elbilen osv., så kører det jo automatisk og let. Det er klart, hvis man kan jævne produktionen på den måde, der, så kan man spare en masse penge, og man kan få mere ud af det. Ja, lige præcis. Det er lige præcis det. Fra et besøg i Tokyo, der tog man vekselstrøm meget, meget højtidligt. Ja. Fordi alle husmøderne begyndte at prøve ris i den der kæmpe store by, så faldt poweren fra 220-280 ja. Volt. Det er jo, ja, og det er jo faktisk det i stor skala, ikke, at vi er ude i her. Ja. Og vi vil jo helst ikke ud i det, som vi har skrevet her på væggen, hvor vi skriver, vil du egentlig hellere, at vi opererer med elkvoter, eller du må kun se fjernsyn 2 timer om ugen osv. Så bliver det selvfølgelig ikke i Danmark. Men der er jo i nogle lande, hvor man simpelthen afbryder strømmen, eller der er nogle problemer, og det skal vi jo undgå. Og det er derfor, vi skal gøre det intelligent. Og så skal vi gøre det sådan, så det kommer folk til gavn også, og at folk frivilligt går ind i det. Det er jo den måde, det skal gøres på. Har man langtidsplanlæggende, det er noget med 2020, det er et årstal, der går igen og igen. Ja, det er det. Og det er jo 50% vindenergi i 2020, og det er jo snart. Sådan. Så, men det, der nok kommer til at ske, det er, at det bliver den store, tunge industri, som kommer til at være en stor spiller på det område, altså inden for det her med at have variable priser og flytte forbrug osv. osv. De kan trække rigtig meget af den der belastning. Men vi skal jo op på fuldstændig 100% vedvarende energi, så på et eller andet tidspunkt er det muligt, at det også får en konsekvens for private, almindelige borgere og private forbrugere. Vi er usikre på, i hvert stort omfang, det kommer til at gøre sig gældende, men vi skal arbejde med det i hvert fald, sådan så vi er forberedt på det til den tid. Det lyder godt. Ja, det er spændende og meget kompliceret. Du skal have tak, fordi du ville være med til det. Jamen, det er spændende at høre om. Det var så lidt. Ja.